Jeg vil gerne have kunne sige alt det her pænt, og så på et tidspunkt, så vil jeg så komme ind på de ting, der er svære. Noget med, hvordan man nogle gange ikke ved, hvordan man stopper med at græde, og ikke fordi en film rammer ind på en bestemt måde, men fordi den minder en om, at man dør. Eller noget med, hvordan man nogle gange ikke står op af sengen, ikke rigtig blinker og spiser ting, som på en eller anden måde kun kan gøre situationen værre, som lasagne i bakker og cola i sådan rigtig ekstreme mængder. Eller noget med, hvordan man tager graviditetstest for at have det der moment af afgørende livsbegivenhed. Og en graviditetstest, som vil være big fat positive, vil undskylde alle følelser. De næste 9 måneder er alt tilladt. Men man ved ikke, om man tager en test rigtigt, om man har tis på fingrene, og testen er altid negativ. Man er ikke reddet, man er bare ulykkelig.